Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen her til Smil TV. I dag har jeg fået besøg af Kim Lee. Hej. Hej og velkommen til. Tak fordi jeg måtte komme. Og du er både, det var så lidt, og du er både sanger og foredragsholder og handicaphjælper. Ja, det er korrekt, det er jeg. Kan du holde styr på alt det? Nej. Så jeg har andre folk til at hjælpe mig med at holde styr på det også. Det er manageren, som jeg har med dig, ja. Hun holder... Kom lige ind. Nå, det vil hun ikke. Nej, hun forholder sig anonym, og det er også okay. Men hun hjælper mig med de administrative ting, som man siger, at holde styr på mine papirer, og at jeg skal huske at betale skat af mine penge, og at jeg skal huske mine aftaler, og jeg skal huske at se pæn ud og smile, når jeg kommer ud til folk. Så hun er god til at hjælpe mig med det hele, og så sørger hun for, at jeg får de rigtige forbindelser. De rigtige mennesker at snakke med, så jeg kan komme videre. Mm. Så det er jo hende, der har fået, det er jo hende, der har kontaktet vores chef her på en Smil TV sikkert og fået aftalen med... Det er det faktisk ikke. Det var jer, der kontaktede mig. Jeg blev dybt overrasket over, at der lige pludselig lå en mail fra Smil TV, for jeg har fulgt Smil TV i mange år jo. Det er vi glade for. Jamen, det er jeg også. Det er jeg nu, for nu står jeg her jo. Ja. Jeg blev kontaktet af jeres redaktør, som på en eller anden måde havde hørt om mig, at jeg både var handicaphjælper og musiker. Mm. Og han har sikkert også hørt om, at jeg havde været med i X-Factor. Jo. Så han skrev til mig og spurgte, hvornår jeg havde tid. Og jeg havde tid i dag. Og så er det da bare med at komme afsted, fordi Smil TV, de vil have mig med. Jamen, så skal jeg da afsted. Der var ikke så meget at diskutere. Så jeg ringede til min manager og sagde, jeg skal være i Aarhus på mandag. Klokken det og det. Og så sagde hun, hvornår kører vi? Det var det eneste. Så hun sørger for, at jeg kommer afsted til mine aftaler til god tid. Så thumbs up til manageren. Thumbs up til manageren, ja. Yes. Nå, jeg vil lige... du sagde X-Factor. Jeg sagde X-Factor, ja. Og det er også rigtigt. Du har jo været med i hver årstal? Det var i 2019. Det var sidste år. Altså, det viste sidste år. Vi lavede selvfølgelig optagelserne til audition og Five Chair Challenge og Bootcamp. Det lavede vi i 2018. I slutningen af 2018. Og jeg kan godt fortælle jer, at det er koldt på Bornholm i december måned. Især når Nana, hun vil have os til at vinterbade. Nej. Hun skiftede også mening heldigvis. Det gjorde hun. Men det var tæt på, at vi skulle ud og vinterbade. Det var meget koldt. Det var det. Men det var en fed oplevelse. Det kan vi jo ikke. Mig og min kammerat Mads. Vi havde en fed oplevelse med det. Det havde vi bestemt. Ja, jeg kan godt huske Mads også. Ja, det kan du. Ja. Du må hilse ham. Og det skal jeg gøre. Jeg kan jo også huske dig, Mathias. Det ved jeg ikke, om I ved. Men Mathias er, hvis kåret som, eller i hvert fald Danmarks største X-Factor-fan. Ja, lige præcis. Ja. Og det var super fedt at være med i X-Factor. Man får nemlig den der familiefølelse. Det gør man. Og det sjove, det er, at det fik vi jo også med dommerne. Jeg er jo nødt til at sige, at Blachman og Oland og Ankerstjernen er nogle af de mest fantastiske mennesker, jeg har stødt på. Så jeg der tror, Blachman, han er et ondt menneske, det er han bestemt ikke. Han siger bare sin mening. Vi kan blive enige om, at han måske kunne sige det på en pænere måde nogle gange, men han siger bare sin mening, det gør han. Ja. Men vi har jo også mødtes før os to til X-Factor. Ja, det har vi jo. Ja. Jamen, vi mødtes jo allerede til audition, fordi du var med til optagelserne for at skulle være der. Altså, du er jo den største fan, så det er jo klart, at du skulle være en del af det. Og jeg husker tydeligt, at du var, da vi sad i venterummet til audition, der var du derinde. Og jeg husker tydeligt, at det var på Fyn til 5-tier-optagelserne. Der var du der også backstage. Og jeg husker dig til, jamen det må være finaleshowet, var det ikke? Der i Horsens, i Forum i Horsens. Jo. Der var vi jo i All Stars, alle os, der havde været med. Vi var jo oppe og optræde. Der mener jeg bestemt også, at du var blandt publikum. Og du var også backstage jo. Altså det, det skal du jo være som den største fan, ikke? Så skal du jo rundt og hilse på os alle sammen, ikke? Tusind tak. Ja, så kan du ikke tillade dig at kalde dig den største fan mere. Nej.
Jo, det kan jeg godt, det kan jeg godt huske, ja. Ja. Lige før vi snakker om dig, så vil jeg lige runde af med X-Factor med at sige, at der er også mange, der spørger mig, af mine fans, der spørger mig sådan, ej, hvordan er Blachman i virkeligheden? Og jeg siger altid, at han er virkelig sød og sådan noget. Det er han også. Der er mange, der tror, han er hård, men der er jo en af de tre, der skulle være den hårde af dommerne, og det er ham. Både det, og så tror jeg, at man skal huske på, at når Blachman han sidder som dommer, så skal han jo, han skal vælge det bedste talent, som han mener er bedst. Så han er nødt til at være hudløst ærlig om, hvad han mener, der er bedst for dem. Og det er han. Han er så lidt grov i munden en gang imellem, men det, jeg kan jo ikke lade være med at grine lidt af det en gang imellem. Så det, men jeg synes altså, os der har været sammen med X-Factor-familien i nogle dage, vi har virkelig hygget os. De har jo taget sig godt af os alle sammen, så... Det er en oplevelse, jeg sent glemmer. Det er det. Det er det også for dig, det ved jeg. Ja. Det er det. Det er en rejse for livet at komme ned til audition hver år. Det er ligesom at komme til en familie, fordi det er de samme på Blue-hold, der er. Ja, altså, det er jo så Blue Team, der står for det, som også stod for det. Det bliver stået for det hele tiden. Blue Produktion. Og det er jo de samme mennesker, der er ansat i den produktion. Så dem har man, dem møder man jo hvert år. Og så lærer man dem lige så at kende, ikke også? Jeg har fået mange gode venner i hvert fald. Det har jeg også. Nå, men... Nok om X-Factor, det ved I også, hvem jeg er, ikke også? Og jeg vil bare lige sige... Det snakkede mig og Mathias lige kort om, at jeg er altså ikke Alf. Bare lige så ved det. Jeg er ikke Alf fra Bedrag. Så har vi sagt det, ikke også? Jeg ved godt, der er nogen, der tror... For jeg fik nemlig beskeder efter, at jeg var blevet vist på TV til audition. Hvad har du ikke lige været med i Bedrag? Og nej, det har jeg ikke. Jeg er ikke Alf. Jeg ved godt, at vi er kineser, og vi ligner hinanden, men det er ikke mig. Så har vi det på plads i hvert fald. Så hvis I genkender Kim på gaden, så skal I ikke sige hej Alf, fordi det er ikke Alf. Nej, så kan det godt være, at jeg vender mig om og siger tusind tak, men det er altså ikke mig, der er Alf. Jeg tror ikke, du har noget mod, at man nej, siger... Nej, i sammenligning med... Nej, altså Bedrag er jo en god serie, men jeg tror ikke, jeg kan flotte mig med at være lige så dygtig til som skuespiller, som Alf han kan. Eller ham, der spiller Alf. Jeg ved faktisk ikke, hvad han hedder, men... Det burde jeg nok finde ud af, at altså sige til ham, er du godt klar over, at vi to vi ligner hinanden? Mm. Det kunne da være, jeg skulle prøve at skrive det til ham og se, hvad han siger til det. Så. Ja. Nå, men hvad hedder det? Du er også kommet her, fordi du spiller musik. Ja. Det har folk nok gættet, siden du var med i X-Factor. Det er klart, ja. Og så du går under navn, dit eget navn, Kim Lee. Ja. Det er jo klart, efter jeg har været med i X-Factor, så fik jeg lidt mere blod på tanden. Jeg har spillet musik i rigtig mange år, i 25 år næsten har jeg spillet musik. Og det var bare den naturlige udvikling, da jeg var færdig med X-Factor, at prøve at tage chancen. Fordi jeg fik kun ros, jeg fik kun positiv kritik fra både dommer og publikum og fans osv. efter at have deltaget. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke prøve? Hvorfor ikke prøve at se, om jeg kunne leve af det, og om jeg kunne blive kendt, så at sige. Altså om jeg kunne blive en kendt stjerne, en kendt sanger i Danmark. Men det er hårdt arbejde, lad mig sige det så. Men det er også, du skal jo selvfølgelig have talentet. Og det håber jeg selvfølgelig folk, de synes, jeg har. Så jeg har brugt det sidste år har jeg brugt på at blive dygtigere til at synge, og blive dygtigere til at spille guitar, og så sørge for at komme ud og vise mig de rigtige steder. For eksempel Smil TV. Det er en af de rigtig gode steder at komme på TV, så om ikke andet. Så det får jeg meget ud af. Så det handler om for mig nu som musiker bare at komme ud og vise, hvem jeg er. Og vise, at jeg er lige så tosset som alle andre. Jeg kan bare godt lide at spille musik. Så det er det, jeg lever af nu. Jeg lever af at spille musik, og det bruger jeg al min tid på. Jeg har så nogle sideprojekter i gang også. Jeg er forsanger i et rockband, i et rockorkester i Herning, der hedder Safesome. Tjek dem ud, Safesome. Super fede. Vi regner med i løbet af det her år, der kommer der noget musik ud på gaden, som I kan høre. Men vi er i gang. Og så spiller jeg sammen med et par andre gutter, som vi spiller old school rockmusik, som Nirvana og Offspring og Metallica og alle de der gamle. Så tager vi ud og spiller det og sørger for, at folk de har en god fest en gang imellem. Så jeg spiller musik hele tiden. Hvis ikke jeg sidder derhjemme og skriver musik, så sidder jeg til møde med min manager eller med andre mennesker, eller også så er jeg ude at spille koncert. Og hvor spiller du henne? Jamen, sidste sted, jeg spillede, det var i en lokal lille by, der hed Vildbjerg.
hvor de har en netværkscafé, og de skulle have noget fælles spisning, og de synes det kunne være hyggeligt, at jeg kommer og lavede lidt musik. Så det gjorde jeg, og ellers så har jeg jo været på utallige forskellige diskoteker og barer, og til forskellige bryllupper, sølvbryllupper og fødselsdage og spil, og jeg kan sågar finde på at tage ud til juleklippedag på en af de lokale skoler for at spille lidt julemusik for børnene. Og så, ja, det er godt, jeg har min manager med, fordi det er faktisk det vigtigste. Jeg har en direkte tilknytning til Charlottenlund Slot, så jeg er fast inventar derovre, kan man sige, når de holder nogle events derovre, hvor der skal være noget musik, så er jeg den første, der bliver spurgt, om jeg vil deltage i det. Og det er jo selvfølgelig også, Charlottenlund Slot er et fantastisk sted. Så det får jeg også meget ud af at være en del af. Og både som musiker, men også som menneske. Jeg møder rigtig mange dejlige mennesker. Spiller du så også sammen med din X-Factor-marker der? Mads? Ja, nej, desværre ikke mere. Vi har jo, Mads og jeg har sammen med vores trommeslager Michael, som faktisk også var med til Five Tier Challenge, han taget og råbte meget højt. Vi har jo spillet sammen i mere end 10 år. Vi har spillet sammen i næsten 13 år. Og sidste år efter X-Factor, så kom Mads og sagde til mig, at det var på tide, at han prøvede noget nyt. Og det passede jo perfekt med, at jeg også havde tænkt mig at prøve at gå solo, og prøve at tage chancen selv. Så vi blev enige om at holde en længere pause, hvor han koncentrerer sig om sit arbejde som lærer, og jeg koncentrerer mig om at blive en super dygtig musiker. Så, men vi er stadigvæk gode venner, der er ikke noget der. Vi vil jo for altid have sammen, at vi var meget, meget tæt på at komme i liveshows. I X-Factor, ikke også? Det var en nemlig. Så om ikke andet, så det vil jeg for altid binde mig og Mads sammen. Det vil vi altid have sammen. Så, men vi spiller, jeg tror ikke, han spiller ret meget musik mere, Mads, desværre. Jeg tror, han koncentrerer sig om sit arbejde, fordi han er en utrolig dygtig lærer. Altså, han er virkelig dygtig til sit arbejde, og børnene elsker ham jo. Så jeg respekterer det, og jeg er meget stolt af ham, og jeg håber, at det kun kommer til at gå ham godt i hans arbejde. Og jeg håber selvfølgelig også, at han støtter mig, men det gør han. Det ved jeg, han gør. Så. Selvfølgelig gør han det. Vi vil altid støtte hinanden, Maja Mads. Det tror jeg. Men hvad bliver du så genkendt på gaden og sådan noget? Der er tre forskellige slags mennesker, der genkender mig. Der er de unge mennesker, der råber helt nede fra den anden ende af gaden. Det er ham fra X-Factor! Og så kommer de rendende op og vil have taget billeder. Og det er da sødt. Det er da sødt. Og så er der de her mennesker på min egen alder, som kommer hen sådan meget pænt og siger, hej, er det ikke dig fra X-Factor? Vil det være okay, hvis vi tog et billede sammen? Og det er også rigtig fint. Og så er der den tredje, som jeg har det lidt svært med. Det er, hvis jeg for eksempel er i Fakta eller i en anden butik og køber ind. X-Factor, ja. Eller X-Rema, eller hvad vi skal kalde det, ikke? Hvis jeg er i en af butikkerne og køber ind, så har jeg oplevet, at der kan finde på at stå nogen nede i den anden ende af gangen. Og så stikker de bare lige hovedet ind, sådan her med mobiltelefonen, og så tager de lige et billede. Og så gemmer de sig igen. Hvorfor ikke komme hen og snakke med mig? Det må du gerne. Det er jeg bider ikke, og jeg er ikke farlig eller noget. Og jeg skal nok opføre mig pænt. Det lover jeg. Så det har jeg lidt svært med de her mennesker. Der. De må meget gerne komme hen og hilse på mig. Jeg er næsten hellere, I kommer hen og hilser på mig, end at I ligner sådan nogle paparazzier, der vil tage billeder af mig i en mærkelig situation eller et eller andet. Jeg kan ikke forstå, at de synes, det er sjovt at tage billeder af mig, når jeg står og køber cola. Men det er jo deres sag. Det må de gerne. Men, jo, det gør jeg. Jeg bliver genkendt lidt, det gør jeg. Altså, jeg kender jo selv det der med at blive genkendt, og jeg har også tænkt, jeg tænker også over det der med, at hvorfor folk ikke kommer hen. I stedet for at bare tage et billede skjult, så kommer, hvorfor de ikke kommer hen til mig og spørger. Men, det generer det. Det er jo klart, at du bliver genkendt. Altså, du er Danmarks største X-Factor-fan, så uanset hvad, så ved folk, hvem du er. Jeg må tak. Også være ærlig og indrømme, at jeg kan heller ikke komme mange steder uden folk, de spørger mig, om ikke det er mig fra X-Factor. Og lige så snart jeg begynder at synge, så siger de, det er ham fra X-Factor. Ja. Det plejer de at sige i hvert fald. Så igen. Så inden du begynder at synge, så er det Alf, og når du begynder at synge, så er det X-Factor. Så er det Kim fra X-Factor, ja. Det giver meget god mening. Jeg er Alf, når jeg kommer ind ad døren, og jeg er Kim fra X-Factor, når jeg går. Det giver meget god mening, ja. Det var faktisk, det var smart, Mathias. Ja, bare brug den, den er gratis. Den tager jeg lige, ja. Tak skal du have. Og vi snakker jo Alf fra Bidrag. Ja, hvis ikke, ja. Ja, og Kim fra X-Factor. Yes. Men hvis der er nogen, der sidder derude, hvor kan man så finde dig? Der er mange måder.
På Facebook har jeg min egen side, der hedder Kims Musik. Der kan I gå ind og høre noget af det musik, jeg lægger op en gang imellem. Og jeg blogger også lidt og vlogger lidt, så for at folk de kan følge lidt med. For eksempel så ved alle mine følgere, at jeg er i Smil TV i dag. Det sørger jeg for, at de alle sammen ved. Og så har jeg Kim Lee Booking. Det er også en Facebook-side. Men den side, der kommer der annoncer for, hvor I kan få fat i mig henne, og hvordan jeg kan blive hyret, og hvad det skal koste, og alle sådan nogle ting, og hvad det er, de kan hyre mig til. Så det er mere eller mindre reklamesiden for mig, hvor mit team, altså min manager og hendes team, de sørger for, at der bliver lagt de rigtige videoer op, de rigtige links og de rigtige oplysninger. Og det er via den side, der kan man få fat i mig, hvis man gerne vil have mig ud at spille. Så bliver det sørget for via den side. Så har jeg selvfølgelig en Instagram, der hedder Kims Musik, som I også kan følge mig på. Den er lidt stille lige nu, fordi jeg har meget travlt med Facebook. Og så har jeg en YouTube-kanal, min egen privat YouTube-kanal, der hedder Kim Rasmussen. Så der kan I finde mig på de forskellige. Jeg er sikker på, at mig og Smil TV nok skal finde ud af at få lagt noget links ud, så I kan finde mig derude. Men jeg er overalt, og med tiden, så vil jeg også være på Snapchat og hvad de er, de hedder, alle de der sociale medier. Altså, med andre ord, så med tiden, så vil du være større end Justin Bieber. Er det det, du prøver at sige? Nu synes jeg jo ikke, at Justin Bieber er særlig stor, men jeg kan ikke benægte, at Justin Bieber han er dygtig. Han er god til at synge, han er dygtig til at lave musik. Hvis jeg på nogen måde kom i nærheden af at være lige så dygtig som ham og få den samme stjernestatus, som han har, så håber jeg da bare ikke, det stiger mig til hovedet. Jeg håber, at jeg bliver på jorden og kan fortsætte med at være det menneske, jeg er, så jeg ikke tror, jeg er bedre end andre. Giver det mening, at man siger? Ja, det gør det. At selvom jeg får succes og tjener mange penge og alle folk kan lide mig, så skal jeg jo huske på, at de er jo stadigvæk Kim. Ja. Uanset hvad, jeg er stadigvæk Kim lige. Og det er vigtigt, tror jeg, at jeg kan blive ved med at være mig selv, uanset hvad. Så jeg vil altid, uanset hvor stor jeg bliver, så vil jeg altid være handicaphjælper. Altså det ligger mig så nært at være handicaphjælper. Jeg er forresten, det ved jeg ikke, om der er nogen af jer seere, der måske ved, hvad handilejer er. Handilejer er en lejr, som bliver holdt over 2 uger, hvor borgerne, handicappede, kørestolsbrugere, hvad det nu måtte være, der har brug for at komme væk på en ferie, de kan melde sig til og komme væk i 14 dage. Og der er hele den her lejr, den er fyldt med frivillige hjælpere, handicaphjælpere og sociale assistenter, som døgndækker dem. 24 timer i døgnet. Og de får godt at spise, vi kommer på tur, vi får hjemmeværende ud, vi får amerikanerbiler ud, vi får helikopter ud, og det handler bare om at holde en god ferie. Jeg sidder i bestyrelsen for den her lejr, og sørger for at være med til at arrangere den lejr. Og det er også noget, som, hvis jeg ikke måtte lave noget som helst andet, så var det det, jeg ville lave. Hvis jeg kun måtte lave én ting, så ville jeg være handicaphjælper og stå for det og sørge for, at handicappede de fik bedre vilkår, end de har i Danmark nu. For jeg synes slet ikke, vi gør nok for dem. Men det er jo sådan, jeg har det. Men hvad hedder det? Det var det sidste. Vi når ikke mere. Nej, det var også i går. Tusind tak, fordi jeg måtte komme, Smil TV. Det var super fedt. Og tak, fordi jeg måtte snakke med dig igen, Mathias. Det var godt high at se dig igen. High five. Det, jeg er med til high five for en håndtryk. Det er i orden. Og næste gang, så får du også en high five. Jeg skal nok komme og besøge jer snart igen. Skal vi sige det? Tusind tak. Ja, men det var alt for Smil TV. Vi ses. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.